spændende og sjovt. Og vi kommer til at samle os sammen, og vi får nye venner. Ja, det vil jeg gerne. Ja. Og møde andre mennesker og opleve forskellige ting og sådan nogle ting. Ja, så du vil gerne komme, hvis der bliver arrangeret nogle ting? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Fordi jeg kan også godt lide, at jeg er med i Ung 30 for os arrangere sådan nogle ting. Så. Ja. Jeg synes, det var rigtig fedt. Og jeg skal til at begynde sådan noget. Ja, ikke også? Det er god motion. Det er faktisk rigtig godt. Det var rigtig sjovt. Det er en rigtig fed dans, og det er en rigtig god måde at bevæge sig på. Man får bare al energien ud, og det er bare rigtig fedt. Og man føler sig virkelig sådan fri. Kunne du forestille dig, at du ville gøre det, hvis der var sådan en scene, hvor der var sådan nogle arrangementer gratis? Selvfølgelig. Så ville du komme? Det er gratis, ja. Jeg ser med, og de siger selv til og fra, og så det har været fantastisk. Get together, get